Vi tager lige en hurtig runde her til sidst i forhold til vælgerne. Der er jo, som vi har talt om, den her fordeling af stemmer, men der er jo hele 40% ifølge den her meningsmåling, som stadig er uafklaret. Hvad betyder det, når, hvordan kan man vinde de stemmer? Ja. Jeg tror, at vi lige skal korrigere den, fordi det er 40% af tvivlerne. Det er ikke 40% af vælgerne. Det er 40% af tvivlerne, som endnu ikke ved, hvilket parti de vil stemme på. Men samlet er det jo også 40%, som ikke har besluttet. Så er der dem, hvis man siger, hvis du virkelig vil pege på nogen. Jo. Altså, det man peger på her, ikke, det er, at de tvivlere, at der trods alt 20%, der måske kan finde på at stemme på IA. 15%, der vil stemme på Siumut. Mens resten, de ved det ikke. Og det er sådan, der er ikke noget udøvelse i det. Der er mange tvivlere op til et valg, og der er sågar sådan, at det forholder sig, at det er først, når man kommer ind i stemmeboksen, at man beslutter sig. Men her har man undersøgt, at dem er der 40%, der endnu ikke ved, hvad de vil. Der er nogen, der måske kan finde på at stemme. Så der er stadig noget at kæmpe om. Naja Paulsen, 40%, kan de her gå ind og ændre billedet fuldstændig? Ja, det kan de godt. Men de skal arbejde hårdt for det. Individuelt partierne imellem sig. Og de er allerede startet, kunne man høre. Hvad gør man for at fange de her sidste? Hvis man skal tro på amerikanske tegnefilm, fordi i Family Guy, der blev der et afsnit, der handler om det folk, den restgruppe, som endnu ikke ved, hvem det skal stemme på. Og ifølge dem, så handler det om at love dem så meget som muligt. Og det handler om at fange deres hjerter. Det handler om at lade være med at være så kompliceret og love dem ting, som er svært at forstå. Det handler bare om at ramme deres hjerter. Gå efter hjerterne. Det bliver aftenens sidste kommentar.